Sådan, super. Rundt omkring. Sådan er det god. Jamen det kan du lige gøre, okay. Og let, det er bare lige et ryk under. Fordi hvis du er her, ja. Så står man hele tiden i arbejde. Ja, det er jo en skande hele tiden. Ja. Du har ret, fordi det er det, de gør, og det er det, de må gøre. Det er jo det der, stop! Prøv at fokse dit wifi, dit Bluetooth, du finder der noget. Ja, GPS også, ja. Men så mener jeg den Note 3. Galaxy Note 3 hedder den. Så kan jeg holde frem 2 år. Det er en kraftig telefon, altså den her, den er hurtig, den har en kraftig processor. Men der kommer en, det kan godt være, at den er stor, men den har sindssygt god skærm. Ja, mega note. Nå, hvad skal du? Heller aldrig nogensinde til det.